Vi holder Smart Home Days hos ProShop, hvor du kan spare op til 55%. Helt indtil den 20. august har vi masser af super smart home deals på produkter fra Bosch. Philips Hue, Arlo, Ring, Google og mange flere. Vær klar til Smart Home Days hos ProShop. ProShop. Meget mere, meget hurtigere.